Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg hedder Karina Diali Christensen, og jeg er stifter af Indie Vibes. Jeg har fundet nogle kort frem, for jeg tænker egentlig lige at trække nogle kort til dig, der ser med derude. Så hjertelig velkommen til dig, der ser med, om det er første gang, eller du er genganger. Så hjertelig velkommen her til. Husk, det er fuldstændig ganske gratis at like og abonnere. Det eneste, der sker, det er, at du får en lille bitte notifikation, når der kommer en ny video op. På den måde, så sikrer du dig jo altså også, at der ikke kommer nyheder, som du går glip af på den her måde. Jeg har fundet shamanens drømme her til dig, der synes, det er interessant. Og lad os bare se, hvad der kommer til jer. Det første kort her hedder Klagetræet Forsoninger. Meget fint kort. Lad os se, hvad der ellers kommer. Jeg tænker, at der er nogle af jer, der lige nu er måske, hvis I sådan ser, så er der også lidt efterårspræget farver på træet. Der kan godt være nogle af jeres efterår, der er startet lidt med en lidt hårdt, får jeg lyst til at sige, lidt offerrolle, uden nødvendigvis, at man er gået i offerrolle, men fordi man reelt er et offer. Det kan være det dødsfald, det kan være det er en skilsmisse, det kan være det er, ja, jeg tager den øverste her, der kommer de 3. Ja, det kan være det er en fyring på arbejde, osv. Nummer 2 her, der kommer, den hedder den hule knogle, lærevillighed. Okay. Der er altså noget her, der skal læres. Hvis vi lige tager først på kort nummer 1, den hedder nummer 59. Og når du lægger 9 og 4 sammen, så giver det 14, og 1 plus 4, det er 5. Og 5, det er altså forandringer. Det er store forandringer i dit liv. Når vi er i den her, den hedder 28, 1, det giver jo så 10, og 1 plus 0, det er 1. Og det er en spirituel opvågning, der ligesom lander i dit skød. Kan du se med her nogenlunde? Der er altså noget her, som kommer til at ske, og som har en læring med sig, som universet prøver at lade dig forstå, lade dig modtage, lade dig opdage, lade dig vokse af, lade dig komme videre af. Ligesom om du har været stagneret, og nu får du altså her en gylden mulighed for igen at komme videre, tage næste skridt. Så det håber jeg, du er klar til. Jeg vil godt have et kort mere. Jeg kunne lige mærke det. Lad os lige se et sidste budskab her på den læsning fra shamanens drømme. Så tager jeg lige nogle af de andre kortsæt, jeg også har fundet. Så ser vi lige, hvad det hele det bliver til. Men der er i hvert fald nogle af jer, som ser med her, hvor det har været en ret hård start på efteråret. Og jeg håber, at du tager læringen, så den begynder at blive lidt mere mild igen for dig. Du får den her, der hedder det tabte kompas, tilbagevenden til retskaffenhed. Og den har altså 3 plus 5 og giver 8. Og det er altså det her, den her uendelighed, den her forbindelse mellem jorden og universet, den her balance i sit liv. Så måske, jeg får lyst til at sige til dig, at dit liv kan måske føles upside down. Altså, og er det sådan for dig, så håber jeg, hvis du kigger godt med på farverne her, at du finder din jordforbindelse ret hurtigt, eller så hurtigt du overhovedet kan, fordi du er helt nede i jordfarverne. Du er helt dernede, hvor vi har brug for noget jordforbindelse, vi har brug for at lige stå fuldstændig roligt og stille, bare for et øjeblik i hvert fald. Jeg har også din engleguide med. Jeg skulle lige se, så jeg ikke kommer til at fortælle jer noget vrøvl. Venskab og forening. Okay, og den kommer altså ud her under klagetræet og forsoninger. Der kan altså sagtens være, at det er nogle venskabelige forbindelser, som trænger til at blive passet, plejet. Det kan være, at der er nogen, der er tæt på at gå i stykker, eller lige er gået i stykker, eller i hvert fald har fået nogle skår, nogle lidt dybere skår. Så det er jo også bestemt et sted, hvor du kan se i dit liv, hvor du kan tage et aktivt valg om at gøre noget for din banehalvdel, og så sige, hvad er det egentlig lige for en offerrolle lignende tilstand, jeg skal ud af? Det kan godt være, at den er berettiget, den her offerrolle tilstand, du befinder dig i, men se om der ikke alligevel er et eller andet, som du også kan forbedre i jeres venskab, for lyst til at sige. Du får her under den hule knogle lærevillighed, der får du bed og modtage. Rigtig fint. Fordi der er nemlig det her med læringen. Du beder om nogle ting til universet. Helt
nogle gange ubevidst, og andre gange fuldstændig bevidst. Nogle gange så ønsker vi at manifestere et eller andet fuldstændig særligt i vores liv, og derved beder du fuldstændig konkret forhåbentlig. Men der er altså også nogle gange, vi kommer til at bede om noget i universet helt ufrivilligt, fordi at vi ikke helt ved, hvad det er, vi egentlig godt kunne tænke os at bede om. Vær meget konkret, vær meget specifik, og vær meget ren i din tankegang i forhold til, hvad er det, du egentlig ønsker at have i dit liv? Hvad er det, du ønsker at have mere af? Hvad er det, du ønsker at ændre i dit liv? Så den her lærevillighed i at modtage noget, du ikke nødvendigvis så, i første omgang i hvert fald, som værende til dit højeste bedste, så ved at universet har helt styr på, hvad der er til dit højeste bedste. Så det, der lander, den læring, der lander, den udfordring, der lander, den er til dit højeste bedste. Vid det. Så mangler vi lige herovre til det tabte kompas. Der står, lyt nøje efter. Okay, universet er altså med dig, står der sådan ligesom over skulderen her. Visker dig i øret, det tabte kompas tilbage til retskaffenhed. Altså jeg får sådan meget den der følelsen af, at du ville gerne have haft noget andet. Altså du ville gerne have givet noget andet i dit liv på nuværende tidspunkt. Det var ikke lige den her læring, du var klar til, eller havde lyst til, eller i den dur. Men der får altså rigtig, rigtig meget sådan den der, lyt nu efter, hvad meningen er. Lyt nu efter, se nu tegnene. Vær åben for alt det, som universet kommer med til dig, fordi igen, der er en mening med det. Så lyt nøje efter, ikke kun i forbindelse med universet, og hvad universet har til dig, men lige så meget, hvad er det, dine medmennesker siger? Ikke nødvendigvis altid kun med ord, men hvad er det, de siger til dig, også imellem linjerne? Hvad er det, de måske gentager sig selv med? Prøv at lytte efter og se, hvor du kan finde en rigtig god mening med det, der sker omkring dig. Se, om du ikke kan komme til at elske den her udfordring, den her læring, den her vilje, eller den her retning, du er blevet smidt ud i, måske. Prøv at se. Tanker fra hjertet, affirmationskortsættet skal du også lige herfra. Jeg accepterer alt det, jeg har skabt for mig selv. Jeg accepterer alt det, jeg har skabt for mig selv. Bagpå, der står, jeg er et guddommeligt storslået udtryk for livet. Og jeg fortjener kun det allerbedste. Jeg accepterer mirakler. Jeg accepterer healing. Jeg accepterer fuldstændighed. Og vigtigst af alt, jeg accepterer mig selv. Der er så rigtig meget i den her proces, hvor det handler om din selvaccept, din selvkærlighed. Det handler om at komme helt ned i gear. Det handler for dig lige nu, som ser med, hvor det her det resonerer. For det vil ikke resonere hos jer alle sammen. Det er jo en kollektiv læsning. Så det er for nogen, hvor dele af elementerne passer, og resten det ud med det. Det er så fint. Men der er i hvert fald flere af jer, hvor den her generelt med selvkærlighed, for det at sige, den skal du have mere fokus på, og så helt ned i gear. Helt fuldstændig. Have trådt bremsen i bund, og så bare stoppe op og mærke efter. Okay, jeg har så meget i mit liv at være taknemmelig for. Det er jeg simpelthen nødt til at få fokus på nu. Jeg er simpelthen nødt til at komme ud af det her hamsterhjul, hvor det har kørt lidt negativt. Lidt nedadgående spiral, kan man sige. Lidt for hård mod dig selv. Der får jeg virkelig lyst til kærligt at anbefale dig at skrive en taknemmelighedsdagbog, eller en selvkærlig dagbog med 3 ting i hver eneste dag, som du har været taknemmelig for, eller 3 ting hver eneste dag, som du kan lide at se ved dig selv, eller som du er glad for ved dig selv, eller du er glad for ved dit liv, eller hvor det er henne, at det er svært for dig lige nu. Er du nu helt ude i, at du har mistet, eller du er tæt på at miste noget, eller nogen, eller i den du er der, så får lyst til at bede dig om at lave den her opgave omkring, hvad har du været glad for at have med den person, eller på det arbejde, som du har. Hvad kan du tage med videre til en anden gang? Og hvor vil du egentlig gerne ende henne med det? Hvad er læringen i det her? Hvad er det, du skal trække ud af det her? Det kommer til at give dig en sindssygt god forståelse for, hvad det er, universet sætter dig igennem, og ikke kun nu, men altid. Fordi universet er ikke færdig med at teste dig. Desværre er det noget, jeg kan love dig. Men hvis du ser testningen som en læring, så bliver det hele bare meget sjovere. Jeg håber, at du kan bruge den her læsning til noget, og
Kunne du, så håber jeg at høre fra dig enten ved et like, eller ved en kommentar, eller begge dele måske. Begge dele er i hvert fald hjertelig velkommen. Bunkevis af lys og kram og kærlighed herfra, og tusind tak fordi du så med.